Centerpartiet, hele Danmarks sikkerhedsnet. Vores fokus ligger på den offentlige sektor. Igennem den seneste regeringsperiode har vi effektiviseret store dele af sektoren. Vi har haft et kæmpe fokus på sygehusvæsenet. For eksempel i Svendborg har vi haft en kæmpe udbygning i gang for at gøre din behandling endnu bedre. Vi har også et stort fokus på folkeskolen og er blevet inspireret rigtig meget af den finske model. I Finland har den nemlig verdens bedste folkeskole, og den er kun halvt styr som i Danmark. Men vi er ikke færdige med at effektivisere, så hvis du giver os dit mandat, vil vi gøre den offentlige sektor endnu bedre. Vi er stolte af at kunne tilbyde dig et Danmark, hvor du har frihed til at være dig selv. Hvor du har frihed til selv at disponere over dine penge. Vi har skabt et sikkerhedsnet, der er der til at gribe dig, når du falder. Det har vi gjort ved at effektivisere og omstrukturere den offentlige sektor. Ikke ved at gøre det dyrere at være dansker. Vi har ikke hævet afgifter på cigaretter og sukker, men derimod har vi fundet alle pengene i den løse ender i den offentlige sektor. Vi har et Danmark, vi kan være stolte af, men det har brug for at komme sikkert i havn. Det tror jeg på, at vi kan gøre sammen. Vi er et parti, der værner om din frihed. Derfor kæmper vi for, at du ikke skal gå og blive overvåget hele tiden. Derfor er vi imod internetcensurering og overdreven brug af overvågning i det offentlige. Din frihed er kernen i vores program, så hvis du ønsker et Danmark, hvor man ikke skal gå og blive overvåget hele tiden, men samtidig kan tage hånd om hinanden, så stem på Centerpartiet. Vi kan føre Danmark ind i en ny æra, hvor vi kæmper for tryghed, lighed og frihed. Centerpartiet, hele Danmarks sikkerhedsnet.